sådan sammen og vinger den her video. I dagens video er det jo min subspecial, fordi jeg ramte 400 for, ja, jeg ved godt, det er nogle uger siden, jeg fik frem 400, det er sådan cirka slutningen af marts. Og jeg begynder at sige, at jeg over det. Ja, men jeg har ikke, jeg har udskudt det, fordi at i påskeferien har jeg ikke tid, og ja, det er da jeg næsten lige ramte, der havde jeg ikke lige regnet med det, så jeg havde ikke lige forberedt det. Men nu har jeg forberedt det, og det bor en slags lignende sove sådan udfordrings ting. Fordi jeg har fundet en quiz test ting inde på Google med engelske ord og engelsk. Så I får se, hvor god jeg er til engelsk. Jeg tror ikke, jeg er særlig god, men ja, jeg tænkte, at jeg så at prøve, fordi jeg synes ikke, at jeg er ret god til engelsk. Godt nogle engelske ord, men jeg ville ønske, at jeg var bedre til det, og havde hjertet mere. Det kan man nok også til, men ja, nu jeg synes jeg ikke er ret god, så det skal vi ikke teste i dag. Men inden vi starter, så vil jeg sige mange tak for, at jeg ramte de 400, nu er jeg oppe på 414 eller 15, tror jeg, måske mere, når I ser videoen. Men det var også synes jeg, at jeg var synes, at jeg er meget sammenlænge for, at I elsker at være i år, fordi jeg elsker virkelig at lave videoer til jer, og optage og sådan en snak, og så vide, at der er nogen bag skærm, der gerne vil, der vil godt kan se i je, hvad jeg jæver, hedder det. Jeg kan ikke nok. Men ja, jeg er meget tak med mere glad for, at I finder med. Men jeg skal bare komme i gang. Nu har jeg fundet en Dapperty, som der er en slags quiz, hvor det er 100-500 spørgsmål, og 100 er det nemmeste og 500 er det sværeste. Og jeg er med vilje gået mine binder lidt mindre, så I kan se, hvad der står. Der står oversat engelsk, nej, dansk engelsk, oversat engelsk til dansk, engelsk grammatik, det ved jeg ikke om jeg er god til, dansk grammatik, måske, oversat dansk sætning til engelsk, yes. Så vi starter fra den af. Hvordan siger man dem på engelsk? Dem. Det er både man vide, men det ved jeg faktisk ikke. Jeg er ikke hjert som sætninger, jeg er mest hjert ord. Eller ikke, men... Ja, det jeg ved jeg bare sige. Det er pinligt, men jeg ved det ikke. Det... Okay. Hvordan siger man goodbye på dansk? Farvel? Ja. Kom og tjek. Hvad siger man foran et udsagnsord på engelsk? Foran. Er det ikke et A? Nej, det er 20. Nævn en ordkasse. En ordkasse. Navnord. Ja, det står der. Oversæt følgende sætning, jeg elsker dig, I love you. Yes. Så der var til 200. Hvordan siger man kniv på engelsk? Kni? Nej. Hvad er det? Knive. Det var tæt på det, jeg sagde. Knive. Ja. Knive, er det ikke knær? Jeg ved ikke. Hvordan siger man stort der? Tomorrow på dansk. I morgen. Yes. Hvad siger man foran et navneord på engelsk? Er det så A? Yes. Boy. Ten jægges. Dilexord. Der er et tillægsord, stor i de tre gange. Stor. Stor. Større. Stor. Større. Større. Stor. Større. Stor. Større. Større. Ja. Når størst. Stor og større, det var det, jeg havde. Så størst.
Jensen havde ikke oversat følgende sætning. Følg med mig. Follow me. Yes. Jeg er faktisk ikke god til at oversætte engelsk til dansk. Det andet, det er, hvordan det engelsk er, må jeg ikke sove. Hvordan siger man lufthavn på engelsk? Altså det er det. Lufthavn på engelsk. Det har jeg aldrig fået at vide, har det. Airport. Jamen. Hvordan siger man snake på dansk? Snake er altså en sange. Jeg tror, det er en sange. Yes. Snake. Bøj til next ord. Og jeg ved godt, at jeg bruger det nu på meget, men når der er nogle ord, jeg ikke kan lide. Strøm. I de tre. Strøm. I de tre gange. Sprung. Det ved jeg ikke. Sprung, sprung og sprungest. Ja, det burde jeg vide, men... Ja, jeg havde ikke kørt det ord før. Bøj til næste ord, garmen, i det tre. Garmen, gamera, garmens, garmen, garmen, garmenst, det hedder det. Åh, det var ikke så trygt, det er så trygt. Garmen ændrer endest. Åh, jeg har ikke tænkt på det med, hvor er det galt, jeg føler mig dum. Oversat følgende sætning. De vidste ikke, at han fulgte efter dem. Åh, det har jeg jo aldrig fået at vide, sådan et jangt ord. De andre to ord har jeg fået at vide mange gange, men det der. Martins Hemile, de vidste ikke, at de fulgte efter ham, eller efter dem. I don't know and for know them. Okay. They did not know that he followed them. Ja, vel. Så jangt ord, hvis jeg ikke. Det er også noget, der er lidt svært nu. Hvordan siger man måntid på engelsk? Måntid. Åh, ja. Jeg er dårlig til at oversætte fra engelsk til, eller fra dansk til engelsk. Jeg kan bedre engelsk til dansk. Det er andet dem her, det er bare godt. Hvordan siger man? Parrot. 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 Gunnerød. Nå, papegøje. Gunnerød, det er jo kævet, er det ikke? Jeg havde godt hørt det ord før, men jeg vidste det ikke. Staves måder på engelsk med store forbogstav eller jine. Forbogstav. Staves det ikke med jine? Nå, stort. Hvad hedder navneord på latin? Latin. Det ved jeg ikke. Det er heller ikke noget engelsk at gøre med. Oversat følgende sætning. De så deres mor komme hjem fra arbejde. Med ordene, men... They saw their mom coming home from work. Ja. 500. Hvordan siger man at udvikle på engelsk? At udvikle. Udvikle på engelsk. Så hvis der nu er jer, der kunne de her
Ja, som jeg ikke kan, så er det overraskende. Hvordan siger man? Autumn. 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 Det har jeg aldrig hørt før. Autumn. Efterår. Hedder det ikke foran? Efterår. Jeg tror efteråret hedder foran. Okay. Hvordan siger man udsagnsord på engelsk? Det ved jeg ikke. Hvem ved det? Det er jo heller ikke vigtigt at vide, om det er engelsk, er det? Hvornår bruger du jige og jikke? Det ved jeg ikke. Jeg føler mig helt dum. Så, sidste. Oversæt følgende sætning til dansk. Han blev... Ja. Han blev løsladt fra Sønderbro i går, men vidste ikke, at han snart kommer tilbage. Ja. Nå. Nej. He was released from Sunderland yesterday, but he did not know that he'll be back soon. Altså, hvem kan huske så mange ord? Altså, jeg har ikke hjertet sætninger endnu. Det er faktisk irriterende. Jeg har ikke hjertet sætninger endnu. Gør I sådan her? Jeg har overhovedet ikke hjertet sætninger endnu, og det er irriterende. Jeg har kun hjertet små ord. Men jeg har ikke hjertet sætninger endnu, og jeg ville ønske, at jeg havde hjertet sætninger. Det er ikke noget særligt endnu. Men jeg håber snart på hjertesætninger og sådan ting, men så man sådan kan snakke en hjertesætning med det. Som over de spørgsmål, jeg fik de to første, kunne jeg godt, men de tre andre kunne jeg ikke. Men mange tak for, at I så med på den her video. Jeg håber på, at I synes, det var spændende. Og se mig prøve på at... Ja, oversætte engelsk og så engelsk. Ja. Altså, jeg var bedre til at få engelsk, end at oversætte engelsk til dansk, end dansk til engelsk. Fordi... Ja, fordi jeg ved ikke, jeg ved ikke, hvad engelske ord hedder. Men når jeg hører engelske ord, så ved jeg godt, hvad det er på dansk. Men når jeg hører dansk ord, så ved jeg ikke, hvad det er på engelsk. Det var nogle af dem, men det var faktisk en ret svær nogen, de viste. Hvad var... Hvad siger man... Dem på engelsk. Det vidste jeg heller ikke. Sådan det var den nemmeste. Jeg ved godt, I kunne se det på min bindet, men... Jeg håber på, at I synes, det var meget spændende og sjovt at se med. Og hvis I kunne nogle af de her ord, her i dæber de, så må jeg tror, jeg ved ikke, om jeg jagter kommentaren. Men som... Ja, så I kan sende prøve at quiz med. Hvis I ikke går det, så må I se den. Spørgsmål tilbage, og så, nu ved jeg selvfølgelig spørgsmålet, som er sige helt dumt, men hvis jeg ser en anden gang, så prøver jeg at quizze med. Eller selv gå ind og finde Debedi, hvor man kan med engelske andre ting, og findes også mange andre Debedi'er. Og sådan. Det stærres, det der som Debedi. Men der findes mange forskellige Debedi'er med andre forskellige quiz, som man kan også sende jer ud, hvis man vil. Og det er ret sjovt. Men mange tak for at se med. Jeg håber på, at I har nyt videoen, og mange tusind tak for, at vi har ramt 400 følgere. Jeg er meget glad, og jeg glæder mig til, at jeg kommer blive 500, fordi så handler mig altså noget af 1000. Og ja, det var helt spændende. Og jeg synes, det går sindssygt stærkt med at komme op på 400, for jeg fik 300 i december, og der er gået 3 måneder bare. 3 måneder bare er der gået, og så har jeg fået 400. Det er sindssygt, og det er næsten nærmest en kort, fordi at de andre gange, der er det gået halvt år, måske et år, før jeg har fået et nyt rundt tand, som, ja. Så jeg er overrasket over, at det er gået så stærkt, og jeg håber på, at vi kan ramme 500 inden 2022. Det kunne være sindssygt. Så, ja. Mange tak for, at I er så søde og støtter mig, og jeg elsker at se mine videoer, fordi det betyder meget, fordi jeg elsker at hjælpe dem til jer, og jeg elsker at optage dem til jer, og ja. Så jeg er meget taknemmelig for, at I gider at se, hvad jeg jæver, fordi det betyder meget for mig. Men jeg håber på, at I har haft en god weekend, og håber på, at I har haft en god dag. Vi ses på onsdag.
Og ja, så husk jeg siden at skrive på hende og snakke på hende usæst. Og godt passe på på den anden afstand på mundbind og håndsprit. Og så ses vi på onsdag, som sagt. Hej hej. I er det bedste. Hej hej.